Hej Charlotte, så vil jeg komme ind på min fortolkning af De af Helle Helle. Ja, hvis vi først skal starte med lidt hovedtræk for romanen, så gør den ligesom præg af det her sygdomsforløb, langsomme sygdomsforløb, som moren hun har, og relationen mellem moren og datteren. De her to punkter kommer vi så ind i igennem de her hverdagssituationer, som vi møder i løbet af historien. Og er identiteten jo altså ret speciel, fordi at vi kender ikke til deres navne. De bliver jo bare beskrevet som mor eller hun, og de, som jo også vi også kender fra titlen. Den kredser om de her to hovedpersoner, mor og datter. Derudover så er der en rød tråd igennem romanen, som jeg også vil komme ind på senere. Ja. Så har jeg valgt nogle kapitler her, som jeg vil komme lidt nærmere på, og hvorfor jeg har valgt dem. Først og fremmest så har jeg valgt kapitel 1, fordi det ligesom giver et godt indblik i den her lidt forvirrende start. Og så bliver vi samtidig præsenteret for den her lejlighed, de bor i, og så forholdet mellem mor og datteren, eller ikke så meget forholdet, men vi bliver i hvert fald præsenteret for moren og datteren. Og så er det her blomkålshoved, som jo også kommer til at spille en rolle. Så har jeg valgt kapitel 23, fordi det ligesom er en af midterkapitlerne her, og her er morens sygdom ligesom ved at udvikle sig. Og det er også en typisk hverdagssituation, som den tager, tager udgangspunkt i. Og så er der det her med kærligheden, altså som jeg også kommer lidt ind på, når jeg kommer til det kapitel. Så har jeg taget det sidste kapitel, altså kapitel 51, som jo er slutningen, hvor der også sygdommen også spiller en rolle. Derudover så er der et tema, eller et punkt, der hedder ansvar. Og så er der igen det her med blomkålshovedet i sidste kapitel, så vidt som der er i første kapitel. Hvis vi skal starte i kapitel 1, så er det jo ligesom her, vi bliver introduceret for moren og datteren. Vi starter altså med den her gåtur over markerne, som kan virke meget forvirrende, fordi vi ligesom bare bliver kastet ind i handlingen, hvilket jo er typisk for romanen, at vi starter et eller andet sted, og måske ikke helt ved, hvor vi er, men det ender i en eller anden form for handling, og giver et større overblik. Det er altså begyndelsen på historien, når vi kommer op eller gennem den her glasdør op ad trappen, og hun lukker sig ind, og så kommer den første interaktion mellem moren og datteren. Altså med det her tunge blomkålshoved, som hun har gået med hen over markerne og ødelagt hendes kinestol. Det her har jo selvfølgelig en forbindelse til slutningen, som jeg også kommer ind på senere. Så har vi kapitel 23, hvor der også er den her hverdagssituation. Hun har lige snakket i telefon med ham her, Kasper. Moren og datteren, de kommer så til den her samtale bagefter, hvor hans mor hun kalder på hende, mens hun ligger inde i sengen. Og hun spørger, hvem var det, siger hun. Sov du? Nej. Eller nej, kan du ikke sove, spørger datteren så moren. Jo, hold nu op, siger hendes mor. Og så kommer de ind på det her med, at moren gerne vil tage hende med til Maribo en dag, og så videre, og så videre. Men igen, altså, og det slutter af med, at hun så henter et glas vand for hende. Og, hun passer jo ligesom moren, jo længere vi kommer ind i historien, og det bliver meget det her forhold mellem dem, og moren blander sig jo stadigvæk, selvom hun har den her sygdom i datterens kærlighedsliv, og den her typiske teenage-datter lever jo ligesom også ved siden af, og det bliver meget forholdet mellem mor og datteren, der fylder i historien. Så har vi det sidste kapitel, altså kapitel 51, som igen foregår i lejligheden. Her har de siddet og hygget sig med nogle kiks og nogle kager, som de har spist, mens de har set på nogle gamle sedler og tegninger fra hendes mors mappe med papir. Så tilbyder datteren at lave det her aftensmad, men hun er så let moren, at det har hun ikke lyst til. Så
Men hun beder om den her blomkålsgratin næste dag, og så skal datteren jo ligesom ud og købe ind til det. Hun kan finde alle ingredienser, undtagen det vigtigste ingrediens, altså blomkålshovedet. Og igen bliver det jo det her med, at datteren hun skal tage mere ansvar, og ja, deres forhold bliver ligesom tættere og tættere i løbet af sygdomsforløbet. Det bliver værre. Ja. Så hun skal ned og handle ind til det her blomkålshoved, men kan jo ikke finde det, og går hen over marken i stedet for. Ja, og så er der den her åbne slutning, hvor hun vågner op, og entrédøren den åbnes og lukkes med et klik. Lyden vækker hendes mor. Hun bliver liggende lidt, så kommer hun op og ind i stuen, og det bliver så den sidste sætning i romanen, som fungerer som den her åbne slutning. Men ja, hvis vi skal konkludere på fortolkningen, så bliver det jo den her sygdom, det her langsomme sygdomsforløb, som er det centrale i romanen, men samtidig så har datteren jo også et andet liv og et typisk teenage-liv at se til, selvom hun måske skal bære mere ansvar for moren og deres forhold og hendes sygdom. Vi bliver præsenteret for det her igennem de her typiske hverdagssituationer, og man kan godt se, at det måske bliver sværere og sværere for datteren at stå i, jo længere romanen kommer hen i handlingen. Ja, det var det, jeg kunne konkludere ud for de her 3 kapitler, som jeg valgte at arbejde med.